Det var en stormfuld dag. Det blæser op. Regnen piskede. Folk flygtede indenfor. Jo. Ja. Folket var i panik. Og så var det dem, der var fuldstændig ligeglade. Bliver det blæst? Mit navn er Karin. Og jeg har opfundet en helt ny sportsgren for blinde og multiretarderede som mig og Simon. Simon er min bedste ven. Det er bare kun mig, der kan se ham. Og alle andre synes, jeg er lidt tosset. Jeg er så støttepædagog for Simon og Jørgen. Og også i bestyrelsen har simpelthen valgt, at jeg har skulle sætte med på en tur ude i landskabet. Ja, så det gjorde vi så. Jamen, Paul, han har låst os inde i bilen, fordi at vi måtte ikke stjæle noget slik på tankstationen. Men det var Jørgen, der gjorde det. Nej, det var ikke. Jo, det var så. Nej, det var ikke. Jo. Nej. Jamen, hvem var det så, der gjorde det? Det var Simon. Nej, det var godt. Men også blevet låst. Nej, det var ikke Simon, der gjorde det. Han ligger om bagagerummet nu. Nej, Hvor jeg går. nej, jeg er Simon. Hvad for Simon? Mm. For vandal. Det er også bare fordi, Jeg er vandal. hvad fanden? Tror du, Jørgen han har noget imod, at vi tager nogle ting ud af bilen? Nej. Nå, okay, men så tager vi bare lige radioen. Så det er det. Hej hej. Hej.